Repræsentativ måde for det her hus, og jeg skal bruge så lidt ord som muligt, men Morten, det her hus er meget taknemmelig, og det er meget det her hus er bare meget taknemmelig, Morten, og så tror jeg
Jeg vil lade være med at sige mere, som jeg startede med at sige. Så vi kan bare sige tak for meget. Og husk. Og jeg glæder os til at se dig den 3. september. Ja. Og den 3. september er det hver tirsdag. Hver tirsdag på Frederiksberg. Thank you.